I denne her guide, der vil jeg vise dig, hvordan du laver omposteringer. Altså hvordan du ændrer en udgift eller en postering, hvis nu den er lavet forkert. Det vil jo typisk være, fordi man har valgt en forkert udgiftskonto, eller hvis nu posteringen er blevet lagt på en forkert dato, eller med et forkert beløb. Lad os tage et kig på det. Jeg er nu inde i min demoforening, og lad os starte med at tage et kig på udgifter og hvordan man omposterer dem. Vi går under udgifter, og så finder vi den udgift, vi gerne vil ompostere. I mit tilfælde, der er det udgift 15 her, forplejning til bestyrelsesmøde. Vi kan se, at det er forplejning til bestyrelsesmøde, men den er altså bogført på kontoen for ejendomsskat, og det er jo helt klart en fejl. Derfor går vi op i handlinger, rediger, og her har vi muligheden for at redigere en masse ting. Og det er sådan, ifølge bogføringsloven, så må man ikke bare skifte en konto. Der skal altid være et spor, så hvis nu man har lagt den forkert, så skal den omposteres. Men det gør vores forening altså for jer. Så I kan nemt ændre det her, og så går vi ind i baggrunden og laver de posteringer, der skal til, for at det er lovligt. I det her tilfælde, der vil det jo være at ændre den her konto. Så den skal over på generalforsamling og møder. Det kunne også være, at den var betalt fra en anden bank, eller det måske var en helt anden dato. Måske er teksten forkert. Det kan I bare ændre, som I vil. Jeg gemmer mine ændringer, og vi kan nu se her, at den er blevet ændret til den nye konto. Hvis vi scroller en smule ned, kan vi også se, at systemet har lavet en ny postering, hvor vi går ind og fjerner den fra ejendomsskat og flytter den over på generalforsamling og møder. Ved at gøre det på denne her måde, så får vi altså både korrigeret det, vi sikrer, at posteringen er korrekt, og vi har et godt overblik i bunden af hver enkelt udgift, som er omposteret, så vi kan følge præcis, hvordan og hvorledes, hvor de er flyttet hen. Hvis der derimod tale om en postering, der er lavet forkert, så er det noget, vi skal finde under økonomi og finde den enkelte postering. Det kan eksempelvis være her renteudgifter for driftkontoen. Hvis vi åbner den, så kan vi se, at her er så også lavet en fejl. Det, der er sket, er, at på driftkontoen, der er den indtægtsført, altså som om, at vi har fået renteindtægter i stedet for udgifter. Det er så et forkert beløb, der er lavet her. Med manuelle posteringer, så benytter vi debit og kredit, og den skulle altså have været med et minus foran. Igen kan jeg trykke redigere, hvis jeg vil ændre konti eller dato, som vi gjorde før, men i stedet for trykker vi skift beløb, og jeg vil gerne sætte et minus ind. Jeg trykker nu gem ændringer, den bliver opdateret, og jeg har nu omposteret igen. Hvis jeg scroller ned, så har vi det præcis samme situation, hvor vi kan se, at den lå før på renteudgifter. Nu ligger den i stedet for på renteudgifter med det rigtige beløb. Den her modpostering, den ligger nu på 22 kroner, og det kan man jo godt undre sig over at sige, at det er forkert. Nej, det er altså fordi, at vi skal lægge de her sammen, for igen bliver vi nødt til at lave en ekstra postering, der korrigerer den, fordi vi ikke bare må slette den her. Hvis man vil følge med og se mere, så kan man jo også gå ind på driftskontoen. Her vil de ligge, og samlet set vil de her to jo have den rigtige effekt, så det nu afspejler banken. Rigtig god fornøjelse med jeres omposteringer.